Vi ved ikke, at jeg elsker dig meget højt. Hvad siger han? Det er en hund. Det ved jeg ikke. Du kan se, der er en øje. Jeg må ikke godmorgen. Jeg må ikke godmorgen. Nej. Nej, hvad skal mor sige? Hvad skal mor sige? Men Nico sidder bare og glor på, hvad han gør. Og sådan der. Så faktisk kan jeg ikke vide, at han sidder helt tavs. Han kan ikke sige det, eller hvad er der? Jeg gør det ikke ondt, det der, de har kisset, når de siger au. Okay. Kan du blive? Så slår sit næb imod den der. Jeg skulle godt forstå, det gør ondt. Måske skulle vi ved ikke, at jeg elsker dig meget højt. Hun var bare ikke, hun så sidder og siger. Skal mor sige godmorgen? Nej, mor skal vist ikke sige godmorgen. Jeg tror, hun skal sige godmiddag. Skal hun sige godmiddag? Hej. Det er det for. Det er mor. Det er mor. Det er mor. Jackie, der er med så siger jeg ikke. Godmorgen. Det er da mor. Skal mor sige godmorgen? Hvad skal jeg, Nico? Skal mor sige godmorgen? Det er hende, der sidder deroppe. Der siger det jo. Det er godt.